Ibra Woman Sports BH fra Zero-D. Zero-D står jo for Zero Drafting, Zero Doping. Det der er smart ved den her, det er, at når du har svømmet i den, vandet det praller af, så du får yderste komfort. Du får den også i forskellige farver. Den findes her i blå. Og hvis vi gør sådan her, så får vi den lige i sort-hvid. Hvis du vil have komfort, og du vil være hurtig til 1, til 2, eller du skal bare bruge den til træning, du lægger den i ko, og det er mig, der sender den til dig.